Hundredtusindvis af danskere lever som singler, og de fleste drømmer vel om at opnå et lykkeligt kærlighedsliv. Men hvor finder man den rette partner? Er det på arbejdspladsen, på værtshuset eller måske på nettet? Vi følger tre danske mænd, der har valgt at rejse helt om på den anden side af jorden for at prøve at finde en kone. Om det så viser sig at være lykken, er vel et åbent spørgsmål. Velkommen til 48 timer. Det skal ske det, at jeg skal ind og hente en lille dame, jeg har mødt i Thailand. Og skal ind og se, at hun kommer i lufthavnen. Så du kan fandme tro, at det glæder mig der. Ole er 39, og det er aldrig lykkedes ham at finde en dansk kvinde, der har kunne genkende hans kærlighed. Så derfor har Ole via et kontaktbureau været en tur i Thailand. Og her har han fundet en pige, som han nu snart skal hente i Københavns Lufthavn, for at tage hende med hjem til hjemmet i Hundested. Så har jeg lavet sådan en lille skab her, så hun har let og kan hænge sine ting i. Ja. Alt mine egne ting, og det ligger inde i skabet ved siden af i min mors værelse. Nemlig, så det, og så, din mor, hun har et værelse her, eller hvad? Ja, hun har et værelse ved siden af. Der, så det her, det er så også lidt bælter. Det har jeg fortalt hende nemlig lidt om også. Og det, som jeg siger, det er et par små. Jeg har masser af smukke kvinder hængende på væggen. Ja. Men som jeg sagde, det er altså skibe. Så den kalder vi altså kvinder her i Skandinavien. Ja. Du går op i skibe? Nej, ikke så meget, som jeg går op i tog og rumskibe. Det er det. Men transportmidler i det hele taget, det interesserer mig meget. Det har jeg også lavet en lille hjemmeside om. Hvordan bliver det så, at der skal bo en kvinde, og der skal ligge en kvinde her i sengen ved siden af dig? Ja, det skal tiden jo vise. Vi har jo varmet op i Bangkok her, og jeg har sagt det, men det gør det lidt. Hvor mange år siden er det, du har boet sammen med en kvinde? Jeg har sgu aldrig boet sammen med en kvinde. Ikke andet med min mor. Søren er førtidspensionist og har igennem de sidste 10 år levet alene i Vestjylland. I dag er han taget til Odense, fordi kontaktbureauet Amazing Thai skal hjælpe ham med at finde den ægte kærlighed i Thailand. Og det første, Søren skal bestemme sig for, er hvilke kvinder han vil møde, når han kommer til Bangkok. Ja, hende her kan også utroligt godt lide. Hende er Pong. Hun er en utroligt sød pige. Hun vil gerne have en mand i stedet mellem 35 og 57 år. Altså, du skal regne med, at de vil, alle thai-piger, de siger, de gerne vil have en mand, der er ældre end dem selv. Altså, hvis vi tænker på dig, så har du også en eller anden idé om, hvad drømmepigen eventuelt er. Har du nogen bestemt kategori? Altså, skal hun være langhåret eller hvad? Altså, brune øjne, det har de jo alle sammen, og sort hår har de også. Altså, nu har jeg jo en svaghed for dygtige kvinder sådan i forvejen, sådan mere eller mindre. Og ser de godt ud, så er det heller ikke et minus. Det må jeg da erkende. Om henten en, du havde på 31, ikke også? Hende kunne jeg godt tænke mig at møde. Jeg kan fortælle dig, at der kommer en hel masse piger ned på kontoret også. For din profil ligger dernede. De ved, hvornår du lander. Og det ved de? Jamen, det ved de jo. Det, okay. det ligger jo på den profil, vi har lavet jo. Ja. Det er nu 3 måneder siden Ole tog til Thailand for at finde sin kommende kone. Og med sin kuffert havde han naturligvis en del af jernbaneklubbens medlemsblade. Jeg har et par stykker med dernede til Bangkok, for lige at vise hende det. Kan vi lige ham her? Så er der altså ikke noget, der krasser med her. Du krasser! Jeg siger, at du havde nogle blade med dernede. Ja, nu kan jeg ikke lige huske, hvad det er for et eksemplar. Jeg er helt hylden fuld af den. Men der var blandt andet sådan et som det der, som jeg lige vidste noget i den. Sådan kan vi også have det vinter i Danmark. Jo. Men ja, jeg har mange hobbyer, som jeg siger. Jeg har både jernbaneklubber og det her. Jeg har min uddannelse, jeg går til. Og hvor meget skal hun gå op i dine hobbyer? Er det lige meget, eller hvad? Eller? Ja, altså i starten vil jeg da gerne have en med, hvis hun vil med til arrangementer i jernbaneklubben. Det samme vil det kvindelige indsat, det er hovedsageligt en mandsdomineret af verden, den der er det. Og men selvfølgelig, hvis hun kommer ind her, skal hun da også finde sit eget netværk og det. Og det vil da. Ja, det er sådan lidt royalistiske billeder, det er det. Ja. Det går jo også lidt op i det kongelige af det, så. Jamen, jeg har lige noget, jeg skal vise dig. Hvad er det? Jamen, det er sådan en lille overraskelse til min kone. Ja, hvad siger du? Hvad er det? Jamen, jeg har sådan en overraskelse til hende. Jeg har jo selv en scooter, men så tænkte jeg, hun skulle også have noget at køre på.
Så fandt jeg sådan en lille brugt scooter her, der ikke havde kørt ret mange kilometer. Og det er sådan en lille scooter 30, så det er jo fint. Hvad skal hun bruge den til? Jamen, når hun skal ned i brusen og ind i byen og handle lidt ind, sådan, så er det jo fint for hende at have sådan en lille en at køre på. Og det er jo altiders lille pigescooter, kan man sige. Så det er jo sådan en lille sød en. Du har købt en scooter, men du har stadigvæk ikke fundet en kvinde. Nej. Hvorfor har du gjort det? Jamen altså, jeg er jo optimist. Jeg tror, jeg skal nok møde en meget sød thai-pige. Det er jeg ikke i tvivl om. Tror du, det er det, hun forestiller sig, at hun skal op til? En scooter 30? Det kan da godt ske, hun forestiller sig, at jeg har en bil måske. Men det må så komme lidt senere. Der skal penge til det hele, så man er nødt til lige at være lidt fornuftig. Så det kan da godt ske, at jeg kører en brugt bil på et tidspunkt. Men vi skal lige starte først, så det må vi må give os god tid til det hele. Hvorfor skifter du trøje nu her? Det er simpelthen fordi, altså det er sådan et, jeg går med herhjemme, når man tager ud, så skifter jeg altid til et andet, og nu skal det lige være lidt særligt, når hun kommer. Og så den her, den synes jeg, har jeg slet ikke prøvet endnu, nemlig, så det, den har ligget og ventet hele vejen, siden jeg kom hjem fra Bangkok der i starten af maj. Så det. Der er cirka halvanden time til hendes fly lander. Hvordan har du det? Ja, jeg kan da mærke lidt sommerfugle derinde, det. Så er det ikke andet, du bare går til den. Hvad mener du? Ja, altså ikke det, du tror. Ikke det, du tror, min dreng. Er det noget smart tøj, eller hvordan? Ja, smart og smart. Det er sådan mere min afslappede stil. Jeg kan bare lige de her poloshirts, hvor der står oppe. Der kan du se alle mine hår på brystene. Sådan. Ole, synes du selv, du er en pæn mand, eller hvordan vil du beskrive dig selv? Pæn, naturlig, en rar fyr, helt igennem, trofast og ærlig, som jeg plejer at prale af, så må jeg se, om det er rigtigt. Men det er det, vi har alle sammen vores gode egenskaber, alle har deres dårlige egenskaber, og mit, det sidder måske mere indeni, end det sidder udenfor. Skal vi gå til den? Ja. Ja, det er kun, når jeg kører, så har jeg altid briller med, men jeg er lidt nærsynet på det ene øje, men det er pisse regner der. Jeg håber ikke, det er symbolik for det, der skal ske nu. Symfoni, der taler til din fantasi, og hvis du vil. Så er jeg jo ved at pakke. Sådan lige for de sidste små ting med. Så jeg har lige været på apoteket i dag og fået det sidste medicin med. Nej, men jeg har det hele klar her med preservativ, sådan lidt forskellige slags, nogle der er lidt anderledes, så der er sådan lidt forskellige. Hvad er forskellen på dem? Ja, nogle af dem er der riller i, og nogle det er med creme og de her, de er så med chokoladesmag, ikke? Så det er nogle, jeg har fundet fra Tyskland, men faktisk nogle rigtig gode kondomer, så det er fint nok. Og så har jeg så været ned og lige hente en ost også. Jeg tænkte, det kunne jeg nok ikke få ned i Thailand, så jeg tænkte, jeg måtte hellere lige købe en lille ost med. Mm. Ligesom du har købt kondomer med? Ja, ligesom alt muligt andet, og rosin og kanelsnegl. Hvor vigtigt er det for dig, at det spiller det, sådan, det rent seksuelle mellem jer, med den kvinde, du finder? Jamen, det er jo nok lige så vigtigt, som at alt andet også fungerer. Mm. Det er jo ikke kun sex. Altså, sex er jo mange ting. Det er jo sådan noget med, at man giver hinanden en lille kys på kinden om morgenen, og man starter med, at man ligesom skaber en god stemning og hygger sig, og har det sjovt måske, og griner lidt, og pjatter måske, og så lige pludselig, så man lyst til sex, ikke? Det er jo ikke noget, der sådan bare lige kommer i løbet af 5 minutter. Det er måske noget, man skaber i løbet af en hel dag. Ole er nu godt på vej til Københavns Lufthavn, og for en mand, der kun har prøvet at bo med sin egen mor, er den oplevelse, der venter ham forude, næsten ikke til at rumme. Jeg tænker tit på, at den her følelse, man får, det må være det samme som dengang,
i Apollo-tiden, da astronauterne de gik ud til månraketten. Tænk på det, når der nu skal ske opstigning og sådan noget, som aldrig har været prøvet før. Det må være en helt fantastisk fornemmelse, det der ved jeg nu. Nu skulle du være den første mand på månen. Sådan har du det også med at skulle ud i lufthavnen? Sådan har jeg det også nu. Hvis jeg tænker på, at det er sådan, at de har haft det. For selv når det var professionelle jægersoldater eller kaptajner eller hvad det nu var, så kan det nok ikke undgå, at de har været lidt nervøse af det. Er du også nervøs? Nej, det synes nu, vi er nærmere os København. Nu begynder det. Og tiden begynder at tikke mod de 9.45, så... Så må du til at mobilisere din indre styrke. Hvordan gør du så det? Det gør jeg rent mentalt. Prøv at lade op til dig og sige, at du kan gøre det. Du har gjort det. Du har så tit klaret det. En situation. Du kan gøre det. Sidder du og siger det til dig selv? Det gør jeg. For det skal være løgn. Det sidste, jeg sagde til mig selv, inden man gik ombord i flyet til Bangkok her for 3 måneder siden, der gik jeg ind og kiggede mig i spejlet og sagde, du kan gøre det. Du gør det. Og du kan gøre det godt. Bare du selv vil, og du tror på det. Tro på det. Så kan det lade sig gøre. Det er det samme nu. Tag den. Tro på det. Og så bare form hals. Så bare gå på. Så skal det nok gå. Jeg er jo sådan alt muligt med fra. Sådan, nu tager jeg lidt hensyn til min alder. Nu kan du se, jeg har sådan pæn badehåndklæde der, og badebukser, det er sådan noget, der er lidt længere end det, man måske normalt bruger, men jeg har tænkt lidt på min alder, sådan at det ikke bliver alt for provokerende. Man skal tænke på, at man er i et fremmed land, så det er sådan noget, jeg altid tager hensyn til. Hvad har du taget på for ligesom at skulle være pæn, når du skal møde pigerne derovre? Jamen, så tager jeg sådan et par bukser på her. Som dem her, tror jeg. Jeg har også et par sort bukser, jeg tager med. Og slips? Og så er brun slips. Det ligger inde i soveværelse. Og så tager jeg nok sådan en skjorte med, som den her, kunne jeg forestille mig. Så det kan godt, det passer fint nok til hinanden. Og så det skal brun. Du have på, når du skal ud på kontoret der? Det tror jeg skal. Det tror jeg. Der er også noget med, at du har købt noget herude. Hvad er det? Ja, jeg har jo sådan en lille overraskelse til min kommende kone. Og der har jeg så købt sådan en lille armbånd i morgengave til hende. Som med små elefanter. Og det håber jeg selvfølgelig, hun bliver glad for. For alle thailænder, de går jo meget op i elefanter. Hvorfor har du købt det? Jamen, fordi jeg regner med at... og finde en sød kone. Så. Jeg ved, du har givet 3.000 kroner for det. Ja. Det er mange penge. Ja. Men, hvorfor har du offeret det? Jamen altså, har man råd til at tage til Thailand og gifte sig, og så skal man også vise respekt over for den kone, man får. Og for thailænder betyder det meget, at de har en lille smule guld. Og det skal du give hende? Ja. Det er sådan en følelse, det er svært at beskrive det her. Der. Hvad mener du? Ja, det er det. Det er altså det. Altså, hvad skal der ske nu? Hvordan bliver der at se hende igen? Det? Hvad forventer du? Jeg forventer, at vi falder hinanden i armene. Men hvordan? Om hun er træt, eller om hun kan tåle kulden her i Danmark? Det? Den er landet, står der. Det? Den var forventet 9.48, det er den så nu. Så nu er der ikke andet bare at vente. Ja, det er det øjeblik, jeg har drømt bare nu, siden jeg forlod Bangkok. Det er helt ubeskriveligt. Så, der var den. Nu kom bagagen, nu står der nu. Nu er bagagen på den flight, den er på vej. Så mangler vi bare lige tollerne, så. Så skulle den være god nok. Ja. Godt, Ali. Jeg har sådan
en lille smule sådan. Og jeg har ført en meget pæn slips. Jeg glemte bare, hvor den var henne. Jeg tror nok, jeg tager den der med. Det er ikke. Lilla. Er den lille? Nej, den er lyserød, den her. Og det er. Men jeg ved ikke rigtigt. Det synes du er pænt. Ja. Jeg ved det ikke rigtigt. Jeg er ikke helt sådan. Måske. Men så har jeg sådan lidt. Jeg har købt sådan en lille gave til hende, når hun kommer til Danmark. Sådan en lille sød ting. Hvad er der inde i den? Jeg tror nok, der er et par pæne trusser inde i den. En hotpants-lignende noget. Noget frækt? Ja, lidt frækt. Så har jeg jo altid lidt sådan en lille smule. Jeg kan godt lide sådan noget. Så det skal nok gå. Tror du ikke, hun synes, det ville være lidt stødende, hvis du bare kommer med sådan noget frækt undertøj, lige når I lærer til hinanden at kende? Nej, det tror jeg ikke. Hun er lidt diplomat, så tror jeg ikke, der sker noget ved det. Jeg tror, alle kvinder, de kan lide sødt undertøj. Det tror jeg faktisk. Det har du haft telt med før? Jeg har jo været gift en gang for 18 år siden med en dansk pige. Og jeg er nok lidt mere romantiker i dag, end jeg var dengang måske. Men jeg tror, at de fleste kvinder, de kan godt lide sådan små overraskelser. Det behøver ikke altid at være dyrt. Det kan også være en lille. Nu skal jeg prøve at vise dig. Det kan jo også bare være sådan en lille neglelak, eller det har jeg også lidt af sådan, altså. Eller en lille sød parfume, man sådan lige kan give hende. Altså, det behøver ikke altid at være noget, der er så dyrt. Det kan være små ting til 10 eller 20 kroner. Og sådan noget, det elsker kvinder. Så det er ikke altid noget med penge at gøre. Det er mere den måde, man er på. Og den venlighed, altså man skal tænke på et forhold, det er noget, man skal arbejde for at få til at fungere hver dag. Også selvom man har gift i 10 år måske. Åh, skat. Mor laver mad. Anders er til daglig IT-chef og en velhavende mand. Han mistede pludselig sin kone for mange år tilbage, og siden har han levet alene. Men heldigvis for ham genfandt han kærligheden i Thailand, og han er netop nu i en alder af 50 blevet forældre med sin 20 år yngre kone Om. Hallo, Vila. Vi fandt om, fordi det er jo kui. Det er jo om kui, der er pæ. Hej, skat. Det er jo om kui, der er pæ. Hvem snakker du med? Hvem, skat? Nå, hej. Vil du have en lille, skat? Ja, tak. Det er godt. Hej med dig. Har du faktisk dreng? Har du det godt i dag? Ja, du har det godt i dag. Skat, jeg er ikke her i en lille. Ja, du har det godt. Hvad skal du, skat? Tak, skat. Hvordan gik det hos lægen? Det går godt, skat. Det gik godt? Ja. Og Benjamin har været helt rask i dag? Ja. Hvordan gik det i dag, skat? Det gik godt, skat. Jeg har haft travlt. Ja, far har haft travlt. Ja, det har han. Det er meget travlt. Ja, meget travlt. Okay. I dag jeg laver kylling med ben. Det er godt nok. Ja, kylling med mel. Ja. Ja, og stegt i olie. Ja. Ja, det lyder lækkert. Ja. Og to slags ris. Ja. Eller nej, ikke gris, kun noget fisk. Fisk. Nej, jeg sagde ikke gris. Jeg sagde ris. Okay. To slags ris. Ja. Ja. Jeg og steger ris. Ja, du steger ris. Med rejer. Med rejer, ja. Det lyder meget dejligt. Nu her, hvor tiden går, hun ikke kommer. Tænker du på, at det kan være, hun slet ikke er med? Det må jeg indrømme, altså nu. Altså, det gør jeg, at følelsen begynder at sidde bag. Og det gør det mere excited, havde jeg nær sagt. Mere spændende er det. Men jeg ved selv,
hvor talrig er gangen, hvor længe det tager at få bagagen og komme igennem tolden og alt det der. Så det gjorde jeg også, da vi sad ude i Bangkok, når hun havde været på arbejde, jeg sad og ventede for hende, og så der var jeg også lidt nervøs, men der var der slet ikke nogen frem hver gang. Så. Og det sker også nu, det er der ingen tvivl om. I sidste afsnit. Tre danske mænd er taget til Thailand for at finde kærlighed. Fælles for de tre mænd er, at de har opgivet de danske kvinder. Vi har fulgt de danske mænds kamp for at finde og vinde den eneste ene. Her i Københavns Lufthavn begynder nervøsiteten at melde sig hos Ole. Med ombord på flyet fra Bangkok er hans måske kommende kone, og for første gang skal han nu vise hende Danmark og sit hjem i Hundested. Det er over 3 måneder siden parret sidst så hinanden, så spændingen stiger. Den stiger lidt til hovedet nu. Så er jeg nærmere tiden. Så. Stort sveder lidt. Ja, det kan ikke undgås. Det kan ikke undgås. Nice travel. Have you had a good flight? Yes. You're tired? No. Been sleeping? I'm sleeping. Oh, I'm ready for it. Oh my god. Oh my god. Oh. Det er ubeskriveligt. Ja. Det er fuldstændig, som jeg lige siger til hende, at vi har, som om det, at jeg kan ikke forstå, at det er 3 måneder siden det, som det var i går. Er det, som du havde forestillet dig? Fuldstændig, det er meget bedre. Der. What? Jeg siger, he ask, it's as much I have expected when you came, and I said, what's better? Okay. Anders har nu været gift med Om i over et år. Men inden han tog mod til sig at kontakte et bureau og tog den lange tur til Thailand, var han meget i tvivl om det nu også var noget for ham. Jamen, jeg kom jo til det her bureau, og jeg troede jo ikke på en pind sådan, og de viste mig jo en masse kønne piger, som var så smuk, så man kunne tænke sig at have dem hængende på væggen, men det var det også det eneste sted, fordi der var ikke nogen kontakt, der var ingen kommunikation. Og så kom Orm, og så kunne jeg jo, som ellers er god til at tale, jeg kunne ikke sige et ord. Jeg fik nogle utrolig stærke følelser, vi sad og kiggede på hinanden, og jamen, ja, det er svært at sige uden at få tårer i øjnene, fordi at der var bare det, som der er, når to mennesker, som elsker hinanden, når de mødes. Og så har det været sådan lige siden. Hvis nu der er nogen, der sidder og tænker, jamen, det er jo fordi, du ikke kan finde en dansk kvinde, altså. Hvad vil du så svare til det? Jamen, så vil jeg sige, det tror jeg godt, jeg kunne. Men problemet er måske, at mange danske kvinder, der har den alder, jeg har, de vil ikke gifte sig, de vil ikke bo sammen med en mand, de vil bare have en weekendkæreste. Og det er ikke lige min mentalitet. Jeg vil helst bo fast med en hele tiden. Det der med at have en weekendkæreste, det er ikke lige mig. Det er sådan nogle kvinder, du er løbet ind i, danske kvinder, du er løbet ind i? Ja. Så hvor lang tid har du tænkt på, at du godt vil have en thai? Ja, jeg har tænkt på i rimelig lang tid. De sidste 2-3 år, tror jeg da. Så det er ikke noget, der er sådan helt nyt. Hvorfor gør du så noget ved det lige nu?
Fordi nu synes jeg, at jeg har været single lang tid nok til, at nu vil jeg gerne have en pige i huset. Mig en brødre, jeg sender det her. Nice face. Jeg vil lige se, hvad der er åbent. Yes. Det er det, du har. Det er det. Okay. Køben. Så nu er television. Okay. Som øvel boot. This is from my great grandfather. Oh. Very, very old. Grandfather. My great grandfather. My father's father's father. Mm. Let's see this. Som øvel. No. The homes in the old days. Oh. Yeah. More than 100 in 100 years ago. Mm-hmm. The kitchen. Yeah, the kitchen. Need to be painted. Mm-hmm. I would like to paint it, but I didn't know it. Mm-hmm. Cool. Cool. Hot. Hot. Okay. Some cleanings. Okay, you see, here in Denmark, it's not normal to take off his shoes when we get in. Oh. That's always, always in Thailand. That's not normal in Denmark. Yes. But don't matter. Side eye. Nobody did it. Hi. Hej, Stig. Hej. Hej, Christoffer. Hej. Hej. Hvordan er det? Er der noget tøj med? Hej, Kenneth. Hej. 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 Anders har to ægteskaber med danske kvinder bag sig, og ud af dem er der kommet en række børn og børnebørn. Og de er alle glade på Anders' og Orms vegne. I dag er Anders' datter fra første ægteskab på besøg med sin familie. Jeg kan huske der, der var du ringede og sagde, nu er jeg blevet tosset, nu tager jeg til Thailand, jeg rejser på onsdag eller et eller andet i den stil. Og jeg tænkte, nå, jamen, så tager du til Thailand, ikke? Altså, du havde været så trist så længe, og jeg tænkte, nå ja, men altså. Hvis det virkelig er rigtigt, du bare tager det over og finder en, som du bliver enormt forelsket i, så tænkte jeg, jamen så gør du det, ikke? Altså, man kunne godt se, at du manglede noget. Og det har jo været rigtig godt for mig, føler jeg. Ja. Men jeg kan også huske, at du kom hjem. Du var sådan helt euforisk og nyforelsket og rendte rundt med din mobil, og den måtte ikke være mere end 10 cm væk, fordi du skulle kunne tage den hele tiden, ikke? Jo. Altså, det var ligesom det Marie og Jacob var nyforelsket, ikke? Det var sms'er hele vejen. Det var følelser, som jeg ikke troede, en voksen mand skulle have lov at få. Det var virkelig, jamen det var som at være 14 år igen. Jeg kan også huske, du var næsten ved at holde op med at ryge, da det var. Ja, det var jeg også. Du var ret forelsket. Det er ikke så godt. Okay. That's some a little bit mess, ja. Wow. We getting on. Jeg kom bitte. I had completely changed the last day. Okay. That's only new. Oh, yes. Okay. Det er dig, hva'? Du ruller af. I like. This is our Danish queen. Oh, this is queen. Margaret too. Hva? Margaret too. Margrethe, the queen. This is our queen in Denmark. And this is her younger son and his wife, Asia and wife. Oh, Hong Kong. Hong Kong, yes. And Joachim has an older brother, the crown prince. Mm. In Bankaby, I showed you all this railway pictures. Mm. The picture you send me. Yes. The day after tomorrow, we can go take a trip with these old trains. Okay. If you like it. Man kan godt se, at jeg har mange papirer, jeg roder lidt sådan. Det kommer jeg nok ikke helt udenom, men
Jeg har da en opvaskemaskine, så det slipper hun da i hvert fald for. Det synes jeg, det er en meget god og praktisk ting. Så har jeg så stuen herinde. Og der kan man nok se, at jeg har været mange steder i verden. Ja. Der roder her? Ja, der roder lidt. Men, det kunne være meget værd, så... Vil du også have en kvinde, der ligesom skal holde styr på dit hjem, eller hvordan? Vi skal nok lige, tror jeg, hjælpe hinanden lidt med at få styr over de der små ting der, hvor det roder lidt. Men, Så hun skal også hjælpe dig med at rode op? Vi skulle gerne hjælpe hinanden en lille smule. Det vælger håber du jeg at få en kvinde for sådan ligesom at også få styr på huset? Jamen, det er jo klart, at det er jo altid lettere, når man er to. Så selvfølgelig, det skal gerne være et fællesskab, man bygger op. Din fælles. Mind you had. Had been raining. What? Rain again. Ole, hvordan skal I kommunikere med hinanden? Ja, det bliver selvfølgelig lidt på engelsk i starten, og så bare det ikke længe. Nu har hun allerede lært lidt dansk på vejen hjem. Mm-hmm. You always learn some Danish on the road home. Mm-hmm. Wow. God morgen. God dag, god aften. Oh. Say it. Good morning, good day, good aften. Good morning, good day, good aften. Good aften. Good aften. Hvad er det? Men er det svært det der med, at hun ikke kan ordentligt engelsk? Altså... Ja, det kan det godt være, men altså et smil og lidt sød over, det løser problemerne som regel. Er det. Så det, selvfølgelig er det lidt svært, men det er noget, man ved, er det. Ja. Det er jo ikke noget, som... Jeg kan ikke tegne, hun kan ikke engelsk, det. Eller hun kan ikke dansk endnu, men... Nej. Det var ikke længe til, så er den hjemme. That's some old model trains I have to have been. That's been up here, er det. DSB, the Danish State Railway. Okay. Train. Old train. Old train. Old train. You see, to imagine that we had known each other for 3 months and suddenly you are here. How you ask how do I do feel? That's as I said, that's an amazing feeling. Amazing feeling. Man kan jo godt se, at jeg er ung. Det kan man jo ikke lyve sig fra. Men, Hvordan kan man se det? Det er nok ikke så perfekt, som det skulle være. Men, Det bliver det nok. Det bliver nok lidt bedre som på et tidspunkt. Når der kommer en kvinde? Mon ikke. Det er ikke sådan. Men normalt skulle der jo være sengetæppe på hver dag. Men, det gør man jo nok ikke sådan. Man får det ikke sådan lige gjort hver dag altid. Så, men, Hvor mange år har du boet alene? Jamen, jeg har boet alene i omkring 10 år nu. Så det. Du har været ungkæld i 10 år? Ja. Sådan mere eller mindre der i hvert fald. Så. Tror du ikke, det bliver svært at acceptere, når der kommer en kvinde i huset? Nej, det tror jeg da ikke. Hun kommer med morgente til mig klokken 9, og så får vi morgenkaffe og te, og sådan stille og roligt. Nej, det tror jeg da ikke. Tag lidt hensyn til hinanden, og tag stille og roligt, så skal det nok gå. Nej, det... Der er nu gået noget tid, siden Ole hentede Tuk ud i lufthavnen, og hjemmet i Hundested er Tuk så småt ved at vende sig til Danmark. Og til Ole. ไม่ใช่ค่ะเพราะว่าอยู่เมืองไทยเราก็มีงานมีอะไรทำที่ดีอยู่แล้วเราไม่ใช่มาที่นี่เพื่อต้องการเงินต้องการชีวิตที่อะไรฟุ่มเฟือยแบบเห็นฝรั่งมีเงินเยอะๆก็ตามเข้ามาอะไรเงี้ยไม่ใช่ค่ะเพราะมาเพราะว่าเรารักเขาเราอยากอยู่กับเขาเราอยากมาใช้ชีวิตกับเขาเราไม่ได้ต้องการเงินทองอะไรมากมายมาเจอสภาพชีวิตที่แย่กว่านี้เราก็อยู่ได้ซึ่งมันก็มาใหม่ๆก็ต้องปรับตัวค่ะชีวิตก็ต้องปรับตัวอีกนานพอสมควรแหละกว่าจะใช้ชีวิตอย่างแฮปปี้ทำไมพี่เลือกอูเลอร์ล่ะคะเพราะว่า
เคยรู้จักกันที่เมืองไทยแล้วใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันประมาณ2อาทิตย์เราก็มีความรู้สึกว่า เรามีอะไรหลายๆอย่างที่คล้ายๆกันแล้วเหลือเขาก็ดูจากที่เราคบกันเนี่ยภายในเวลา2อาทิตย์เนี่ยเขาเป็นคนดีไม่ใช่ผู้ชายที่ไม่เทคแคร์ผู้หญิงไม่ดูแลแบบใจร้ายโมโหร้ายไม่มีความเมตตาอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่คือเขาเป็นคนดีเป็นผู้ชายที่ดีคนนึงอ่ะเราก็เลยตัดสินใจมาใช้ชีวิตกับเขาค่ะ Ole hvorfor tror du Tuk har valgt dig? Jeg tror simpelthen altså hun er virkelig en rar pige, hun søger en sød og rar mand, sådan ganske naturlig, og jeg tror det var ligesom da vi mødtes første gang dernede, det var ligesom der var noget der bare sagde os noget, og det var altså selve naturligheden. Det er altså det er nok den kemi som jeg ikke rigtig har kunne finde tidligere hos danske, som mange ikke har kunnet. Så det var ligesom, der bare sagde noget. Tror du, jeres forhold holder? Jeg tror det. Jeg tror på det. Det tror jeg altså, det gør. Men det er selvfølgelig, man kan ikke sige 100%, men der er da i hvert fald tegn i sol og måne på, at man kan i hvert fald. Hvordan tror du, det reagerer, hvis det ikke kunne, og hun for eksempel tog hjem? Ja, det er svært at sige, hvordan man er i den situation, men jeg vil nok blive dybt bedrøvet af det. Det vil jeg i hvert fald. Hvorfor? Fordi jeg elsker hende. Det er snart et år siden Orm har set sin familie i Thailand. Og efter Anders og Orm har fået lille Benjamin, har de nu besluttet at tage derover, så Orms mor for første gang kan se sit barnebarn. Hvornår skal I afsted? Thailand? Ja. Den 16. oktober. Den 16. Ja. Så tager vi til. Det er en dag efter vores mini-web. Så tager vi til Bangkok først. Og så er vi der til søndag, og så tager vi til UAE. Og der kommer Aarhus mor så om aftenen. Og så skal hun jo se Benjamin. Ja. Og det glæder vi os til. Vi glæder os også til at møde hende jo. Så. Det er jo et år siden, vi har set din mor, ikke også? Ja, min mor, hun lever, men også. Ja. Så håber vi jo, hun husker at tage imod Orm, fordi da hun kom til Danmark her sidste gang, så smed hun jo kufferterne. Og så glemte hun helt Orm, og så gav hun mig en stor knuse. Det var helt synd for Orm. Kan ikke huske mig? Nej, hun kunne ikke huske dig. Hun kunne kun huske mig. Det er jo utroligt, man kan rejse over. Ikke slet. Sød. Den er sød. Hvad skal du til? Det er jo utroligt, man kan rejse over på den anden side af jordkloden, og så lige pludselig, efter kort samvær, føle sig stærk i familierelationen. Ja. Mm. Fordi der er jo ikke tvivl om, det er min svigermor. Nej. Og altså, det er jo fantastisk, hun er glad for mig jo. Jeg ved ikke, skat. Okay. Okay. Ready? This or this? What would you like to drink? It's Pepsi. Pepsi. Oh yes. Pepsi. Okay. Voilà. Jeg synes det ser utrolig lækkert og indbydende ud i hvert fald. Det er sådan en rigtig thai-mad. Jeg har prøvet at lave det lidt for mig selv, men det er sådan mere det der, man køber færdigt i supermarkedet og blander op med kød og grøntsager. Og efter det, vi var ude der forleden og i går, at hun lavede til mig, at det der, vi køber færdigt, det står jeg slet ikke mål med det der. Det her, det er jo den ægte vare. Delicious. Very delicious. Delicious Thai food. Okay. Delicious. You like it? Ja, meget. Yeah. Okay, den stage. Skål. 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 Mig der. Okay. Hvorfor drikker du så meget? Ej, der var sådan noget der. Det var altså lige rigtig stærkt der. Vi danskere, vi har lidt sartere ganer end dem derude. For som jeg også har fået fortalt og også har set tidligere, der er. Altså, thai-mad er jo ikke bare thai-mad. Der er noget af stærkt krydret. Og noget af det er ganske rimeligt for vores ganer også. Så nu fik jeg altså lige fat i noget der. Jeg var blevet advaret, men det er ikke fordi, det smager dårligt bestemt, ikke? Men selvfølgelig helt slippe frikadellerne og flæskesteg, det vil jeg aldrig kunne gøre af det.
Er det meningen, at Tuk, hun skal lære at lave dansk mad? Hvis hun har lyst til det, så kan vi sagtens lave den aftale. Hun tager sig af thai-maden, så tager jeg mig af den danske mad. Jeg er ikke så dårlig i køkken, hvis jeg skal hilse sig. Jeg kender ikke andre end mig selv, der kan lave en flæskesteg med sprøde svær, så det som tilfredsstiller mig selv. Jeg skal lige vide, hvordan de der billetter de virker der, fordi der er 5 kuponer, det forstår jeg ikke lige. Men... Og hvad er det, du ikke forstår ved det? Jamen, det er den sidste, jeg ikke forstår. Hvad er den til? Den der, det er bare en kritering på, at du har købt en billet. Nå, ja, okay. Men, der var så et pas, ikke også? Har du et stykke bagage? Ja, så har jeg en håndbagage. Ja, fint nok. Og her er der kritering på din bagage, og den er så tjekket ind til Bangkok. Ja, fint nok. God tur. Ja, tak. Så er det ved at være tæt på. Ja. Yeah. Hvordan føles det i maven? Ah, der har så lige været lidt sommerfuld maven her lige de sidste par dage, fordi det var lige med nogle små ting, der lige skorten, siden jeg rejste, og nu har jeg fået betalt de sidste regninger, og så... men jeg nåede lige det, jeg skulle, så det er godt nok. Hvad drømmer du om, der venter dig derude? Nogle positive oplevelser. Det tror jeg da. Og nogle dejlige kvinder, vel? Ja, stille og roligt. Sådan. Jeg er ikke sådan en, der sådan går lige på hårdt. Jeg tager sådan meget stille og roligt. Sådan. Det plejer jeg at gøre. Så har jeg bedst. Hvis nu alt skal gå, som du allerhelst vil have det, ja. Hvad skal der så ske? Så skulle jeg jo gerne møde en sød thai-pige, som jeg kan finde ud af at leve sammen med. Og forhåbentlig også blive gift til mig. De rejser langt, de offrer masser af penge og masser af tålmodighed i jagten på den perfekte kone. Helt anden kultur, meget større forståelse. Man lytter til folk, tager ting stille og roligt. Jeg er sikker på, at det her det er dagen til starten på et nyt lykkeligt liv, det her. Efter 40 år som ungkald næsten. Det gjorde hårdt, skat. Gjorde det ondt? Down here, it's cha-cha-cha. You see? But in Denmark, lev, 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 lev. Lev, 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 lev. Ja, you know. Hvad får en mand til at rejse tusindvis af kilometer til en fjern og fremmed kultur, for at finde sig en kone, der måske nok er smuk og god til at lave mad, men som er svær at kommunikere med, og som formentlig ikke havde valgt ham, hvis ikke også det var et spørgsmål om penge? Svarene på det og så mange af de andre gådefulde spørgsmål om kærlighedslivet svæver her i luften over Bangkok, og vi er taget på jagt efter svarene. Vi starter vores beretning med Søren, der netop nu er ankommet til Bangkok for første gang i sit liv. Velkommen til 48 timer. Og så kommer man her ned til Bangkok, og så skal vi vente sådan en halvanden time på kuffert, fordi den er væk, ikke? Og så bliver man lidt nervøs, fordi hvor er kufferten, ikke? Der var alle mine papirer til hoteller, det er jo ikke så... Så det var godt nok, at vi har fået den nu, jo. Men de er jo så søde hernede i Bangkok, så... De der små, søde thai-piger, de ved lige, hvordan de skal kringe den, jo. Den har det taget lige med mig. I take it with me. Jeg håber, at den pige, jeg finder, hun er en god guide. Fordi jeg tror godt, man kan få svindel lidt her i nogle dage. Man skal nok ikke sådan bevæge sig alt for langt væk fra hotellet, medmindre man... Man har en guide med, der er lidt kendt i Bangkok. Sort nylonstrømpe og små højhælede sko og små korte kjoler. Det kan man da næsten ikke stå for. Så må vi se, når vi kommer ud på morgen, om der så også findes en pige, der kan lide mig, ikke? How much? 10 hundred. Med mig. 10 hundred. Yeah, I don't know. Please read it down. 300. Skal vi give ham 4? Highway, tollway. Yeah, okay. Thank you very much. Thank you. Søren, eller Steven, som han kalder sig, har brugt rigtig lang tid på at komme sig over et tidligere parforhold.
Et forhold, der tog så hårdt på ham, at han gik fuldstændig psykisk ned, og i dag er tilkendt førtidspension. Men nu er han klar til at satse på kærligheden igen, og det skal tage sit udgangspunkt her på Royal Benja Hotel. Har de ingen whisky? Jo, fanden min, de har whisky der. Vi skal da have en Black Jack, da. Jeg vidste, der var en whisky der. De ved sgu godt, hvad jeg er. Ej, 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 prøv at se her. Hvad? Skal vi lige lave en lille Black Jack, hva'? Den har jeg godt nok længes efter hele dagen. Altså, British Airways, da. Og så service. Man må ikke ryge, og man må ingenting. Man må heller ikke drikke en whisky, vel? Så nu vil jeg så have en pæn whisky. Men det hele, det er så overvældende hernede, ikke? Jeg har overhovedet ikke forestillet mig, at Bangkok var så kæmpestor, vel? Altså, hold kæft, det er lækkert, ikke? Jeg kan ikke forklare det, ikke? Det er bare død lækkert, ikke? Så hvis de piger, jeg skal møde, de er lige så levende og fascinerende, som den her by er, så tror jeg ikke, jeg kommer til at kede mig. Det er jo også en stor beslutning for en thai-pige at møde en dansk mand og måske rejse 10.000 kilometer. Jamen, der sker det, at da jeg var 30, der drømte jeg om at tage til USA. Det er også et stort land. Nu er jeg i et stort land. Det er bare i Fjernøsten. Og på en eller anden måde, der har jeg drømt om det hele mit liv. Det er først nu, jeg kan realisere det. Det er svært at forklare, ikke? Jeg har altid drømt at møde i udlandet. Jeg har altid været glad for at rejse. Men det er først nu, jeg kan gøre det. Og jeg har ikke forestillet mig, at en by som Bangkok kunne være så fascinerende. Jeg er fuldstændig overvældet, ikke? Fuldstændig. Den måde, folk er på. Den venlighed. Der er smil. Men det møder du ikke i Danmark. Helt anden kultur. Meget større forståelse. Man lytter til folk. Tager ting stille og roligt. Men jeg vil også være sikker på, at det er den rigtige pige, jeg får med til Danmark. Fordi jeg har også et stort ansvar. Hun skal have det godt, når hun kommer til Danmark. Så det er også en stor beslutning for hende. Forlade et land, hun er vokset op i, og komme til Europa og starte på en frisk. Så der er mange følelser i det, selvfølgelig. Ole tog også til Bangkok for nogle måneder siden, for nøjagtigt som Søren at finde sig en kone. Og Ole var heldig. Han fandt Tuk, som han straks forelskede sig i, og omvendt. Nu er Tuk kommet her til Danmark for at gifte sig med Ole, og netop nu er de ude for at se på ringe. Og mindst en dag, da Ole friede. Hvad jeg gjorde? Ja. Ja, jeg gjorde bare sådan her. Ja. Like this. Noget, jeg kan hjælpe jer med? Ja, vi står og ser på et par forlovelsesringe. Forlovelsesringe, ja. Hvad du har, det vi så de katalog der blev sendt ud der, så tænkte vi, at vi ville tage ind og besøge dig. Nu skal I se. Dem, jeg har her, det er dem, der er i kataloget. Det er sådan noget som dem, det er det. Jeg har det med forskellige størrelser. Nej, det håber vi også. Jeg tror ikke at bestille per postorder i hvert fald. Ja. Det der, det er 8 karat, og resten af dem er 14 karat. Forlås eller giftes? Giftes. Er det den der? Ja, det. Må jeg sige, det har jeg ikke så meget bestemt. Der er ingen af os, der har været gift før, det er det, der er små fingre. Den har jeg også mindre. Ja, du har det hele mindre, ja, er det? Ja, det har jeg nemlig. No drop it, no drop you. Nej, det er sådan en indsat. Du siger navnene inden, ikke? Ja, det gør vi med det samme. Det gør I med det samme? Ja, ja. Hold da op, man. Det er sikkert en service, det. Jeg beder om 2.300 kroner. Hvad er det, bliver dyrt, det her? Så her, sådan her har vi ændret det. Sådan. Ja, så god.
Jamen, så står jeg. Sådan der, ja. Og den. Den der, ja. Ja, ja. Sådan. Sådan, ja, der for det. Og held og lykke. Det får vi. Ej, det er jeg sikker på, at vi får, ja. For hvad er det? Det kan hun sige, det. Okay. Søren bliver kastet ud i kærlighedens fristelser lige med det samme. Netop nu er Bee fra det thailandske singlebureau ankommet med en mappe fuld af mulige emner. Og sammen med kontaktmanden Lars vil hun nu prøve at guide Søren igennem. Like, this one speaks English well. She educated, she has a bachelor degree, and she can speak French, speak English, but not Danish. Never mind, she'll learn if it's necessary, I suppose. But many of the girls are very young, isn't they? Pardon me? Very young. They're young? Yeah. Oh, we have a scene allowed 20 until 45. Ah, okay. I know this girl from the internet. Yeah, she speaks English well. Yeah. It's the same girl? The same one. Yeah, okay. Many pictures. Yeah. Men det er, som jeg siger, og jeg altid siger, et modelfoto, ikke også? Det er nemt. Altså, det er så taknemmeligt, ikke også? Man kan se på baggrunden her, at det er modelfoto. Mm, sure. Modelfoto. Ja. Hun har et dejligt naturligt ansigt også. Mm. She's 25. Yeah, but she's too young, I suppose. Yeah. So how old are you? I'm 47. 47? Yeah. But you look younger. Really? Yeah, thank you. Some tigers, 25, married men, 50 years old, sometimes over 50. Yeah, okay. How old? She's 38. Yeah, okay. Why do they want to marry, for instance, a Danish guy, an old Danish guy? Many Thai ladies know that Danish men are very nice, and we have had many ladies who got married Danish men, and they are very happy, and they told us that Danish men are very nice, take good care of them, and different from Thai men who are unfaithful, and they like to have many girlfriends in the same time. But some of your women have good jobs here in Thailand. Yes, many ladies are educated. They're educated, yes. And have good jobs. Yes. Why do they want to leave Thailand to live in Denmark? They don't want to leave Thailand. They want to find the right person, a nice husband. But most nice husband, they like many men come from other countries, and foreign men from other countries cannot move to Thailand, so they are prepared to be anywhere with their husband in anywhere in the world. Is it a question about money, or is it a question about a good man, or is it both? Maybe both, like a good heart and financially secure also. Så er dagen kommet for brylluppet mellem Tuke og Ole. Ingen af dem har nogensinde prøvet noget, der er så stort. Faktisk har Ole været ungkarl hele sit liv, så der er ikke noget at sige til, at nervøsiteten begynder at melde sig. Der er det. Okay. Se. Er det der? Der er det. Ja. Skide, hvad det er. Det er klart, det her. Er I nervøse, Ole? Vi er spændte. Vi er spændte, kan vi godt se. Det er mere mor, der er mere nervøs. Hun er altid så nervøs over, når der skal ske noget usædvanligt. Det er ikke bare det her. Det. Så jeg tror virkelig, det her, det er fra højere magter, der har bestemt det her. Det var det. Jeg lugte om det. Hvad synes du om de piger, du så? Jeg synes, det er så lidt svært, ikke? Men de er jo søde alle sammen, så det er ikke sådan noget, man sådan bare lige kan afgøre ud fra, at man har set i billedet, jo. Så du glæder dig til i morgen? Ja, det gør jeg bestemt. Det hvad skal er helt du, sikkert. Hvad skal du så lave resten af aften? Ah, nu skal vi jo ned i Patpong og kigge lidt. Er det kun kig? Hvad mener du med kun kig? Ah, fordi du er nede i den frække gade, så jeg skal ikke rodes ud i noget skidt, så det har jeg ikke lyst til. Men derfor kan man jo godt kigge. Det sker der ikke noget ved.
Ja, der kan du jo. Der er jo bare, jo, ikke? Ja. Og det er bare piger. Det er ikke her, man finder kærligheden. Nej, det... Den kan vi lige så godt. Så er det ligesom at tage Istedgade og håbe på at finde bare en bare pige eller en luder der, ikke også? Ja. Og så håbe på kærlighed. Det kan vi lige så godt opgive, ikke også? Ja. Ligesom, ligesom hende, du sidder der, eller? Jamen, men du kan, sagtens købe hende fri af barnet, ikke? Ja, okay. For et lille beløb, ikke også? Ja, ja. Og så tager du hende med hjem, ikke også? Ja. Og det koster måske... Hvad koster det? 1000 baht, eller? 1000 baht for en nat, ikke? Ja, okay. Men det er jo ikke noget kærlighed i det, jo. Nej, det er rigtigt. Altså, det er ikke det, man tager hernede for at rejse så mange kilometer for, vel? Selvom Thailand, de har altså en stor sexindustri, og det er mange gange, de lever af. Men der er ingen kærlighed i det, jo. Nej. Så det må man regne med, ikke også, hvis man går den vej her, ikke også? You look very nice. What are you doing? What are you doing? You look after a beautiful guy, maybe? Yes. Yeah, okay. Don't make me shy. Oh, really? You do not have to be shy. Hun kunne lidt dansk, hva'? Jeg elsker dig, siger hun. Jeg kom fra Danmark. Danmark? Ja. Yeah. Luk med lort. Ja. You are very beautiful. Yeah. Ja. Where you go? I don't know. To my hotel, I think. Du er det ikke godt, du. Hotel. Close? Good. How much? Just time, 2,000 baht. How much? How many bats? 200. 2,000. Okay. Yeah, I'll think about it. Nu er der kun få timer til det store bryllup på Rådhuset, og alt er selvfølgelig nøje planlagt. Men i farten har Ole glemt en vigtig detalje: brudebuketten. Goddag, goddag. Tror du kan lave sådan en lille? En lille buket til den lille dame her. Til I skal lige huske nu klokken 11. Ja. Det er sådan godt nok sent. Det er det, men altså det vil jo ikke være noget stort. Jeg har en stående, som jeg egentlig synes er meget sød. Den der. Ja, den er sådan, der er sød. Kan du lide det? You like it? Mm-hmm. Hun taler ikke så godt dansk, det smager så det. Nej. Something else you can choose. It's a short one. Short one. Mm-hmm. Okay. You like it? Ja, yeah, ja. Vi glemte den i går, vi kunne have været der, vi var ude og handle, og det, så kom vi pludselig i tanke om, vi kunne aftes for pokker, da det glemte det. Ja, de kunne have ringet til mig. Det kunne vi selvfølgelig, men vi regnede med, at du havde et godt udvalg i handen, og det ser da flot ud. Nej, det er ikke normalt. Nej, ikke det. Altså blomsterne. Blomsterne. Vi binder dem, selvfølgelig gør vi det. Jeg har lige så meget forstand på blomster, som jeg har på dannet, altså det siger han helt det. Nå. 145. Ja, så må jeg se ham. Hvad sker med det? Det er lort, om det står. Når rigtig som Søren kom Anders her til Bangkok for 1,5 år siden for at finde sig en kone. Og Anders var heldig. Han mødte Om, og de blev hurtigt forelsket hinanden. Om arbejdede på det tidspunkt som arkitekt her i Bangkok, så Anders blev nødt til at købe hende fri for at kunne tage hende med til Danmark. Nu er de vendt tilbage til Bangkok, for de har noget at vise familien, deres lille nyfødte søn, Benjamin. Anders, hvad er det, der skal ske? Jamen, vi er på vej til... Hvor hen? Nej. Jo. Ja, det er vi. Og der skal vi møde Orms mor. Hun skal se Benjamin for første gang. Og vi har Nui og Nai med. Og de har boet derude, hvor hun bor også. Og de skal så køres ud til, så vi kan se, hvor Orms mor har boet i morgen.
Så det er simpelthen svigermors møde med barnebarnet for første gang? Ja, det er det. Hvordan er det at have sin svigerfamilie på så stor en afstand? Jamen, det er jo anderledes. Det er jo klart, men familierelationerne er utrolig stærke. Og i Thailand er man jo vant til, at man ikke ser familien hele tiden. Så altså, der kan godt gå over imellem, de ser hinanden. Så er den store dag kommet for Søren. I dag skal han ud på Bis kontaktbureau for at se på nogle af de thai-kvinder, han har udset sig. Netop nu er han ved at klæde om på sit hotelværelse. Og det er jo noget, der kræver en del overvejelse. En hvid skjorte og så et par lysbukser, det er udmærket, tror jeg. Og slips? Skal du have slips på? Nej, jeg tror nok, det ender med, at jeg tager slips på, fordi jeg kunne næsten forestille mig, at de thai-piger, der kommer i dag, de vil være sådan rimelig pæne. Så gør det jo heller ikke, når jeg er lidt pæn. Når du så står foran spejlet her, ja. Er der så noget, du er utilfreds med ved dig selv? Nej, ikke. Lige bortset fra, at jeg har fået en lille mave. Den skal nok forsvinde igen. Så det, jeg skal lige tabe mig 5 kilo. Det er nok ikke så galt. Den kvinde, du leder efter, skal hun have en speciel form? Nej, ikke nødvendigvis. Hun må da gerne være sådan lidt slank. Men altså, hun kan jo heller ikke være sådan, hvad skal man sige, meget tynd. Altså, skulle hun lige have lidt, så gør det heller ikke noget. Mange thai-piger, de er jo meget slanke og meget tynde. Ja. Det kan du godt lide? Ja, det kan jeg godt. Men det er jo kun indtil de kommer til Danmark. Så plejer de gerne at tage lidt på. Så er vi ankommet til Hua Hin, men Oms mor er forsinket fra den landsby, hun skal komme fra. Så Anders og Om er taget ned til stranden for at fordrive tiden. Hvordan var det sådan at blive far som 50-årig? Jamen, det var jo en dejlig fornemmelse. Jeg ved ikke, om man mærker forskel på alderen, for jeg har altid været glad, når jeg er blevet far. Jeg har altid været glad med de børnebørn, jeg har fået. Jeg holder utrolig meget af børn, og jeg tror, det, jeg kan sige det gensidigt. Så jamen, det er svært at definere. Det er det. Skal I have flere børn? Det er op til moren. Hvis du skal. Skal vi have flere børn? Nej. Det gjorde hårdt, skat. Gjorde det ondt? Så du vil ikke have flere børn? Nej. Nej, det tror jeg ikke, vi skal. Men det vil tiden vise. Ja, okay. Så er Søren ankommet til singlekontoret, og netop nu er han ved at betale de 6.000 kroner, der giver adgang til databasen med over 3.000 giftelystne thai-kvinder. I dag skal han møde 3 af dem, og så er det spændende, om der allerede i dag vil være et resultat. Du lever her i Bangkok, maybe. Pardon? Du lever her i Bangkok. Yeah. I'm living in Bangkok. Yeah. Thai lady have children or no have children? Have children or no have children? Thai girl or Thai girl? Yeah, I think we need a little help. I. You mean? Ka. Normally, you get a visa to a country for 3 months, then you marry the guy. See, I do not know, but it was what you was asking about, wasn't it? PB, ช่วยหน่อยค่ะ อุ้ง หรือว่า ไม่ มี ลูก อะไร อย่าง เงี้ย ค่ะ So you would like to know, you would like to marry a Thai lady who have children or no children or doesn't matter? I don't know. You don't it's, know. It's difficult. I really don't know at the moment. Kommunikationen med den første pige gik ikke særlig godt. Og måske var aldersforskellen også lidt for stor. I hvert fald er Søren nu klar til at møde den anden pige. You have no children? One children. Yeah, okay. Yes, downstairs. If you got married to a Danish guy. Yes. And you have a daughter. Yes. What then with your daughter? Do you think it's difficult to take your daughter with you to Denmark? If I married an
go to Denmark. Mm-hmm. I think the first time I have to leave her in Thailand first. Sure, I do understand that, yes. Of course. Yes. But I mean, if you stay in Denmark for a long time, yes, then you will miss your daughter. Yes. And want her to come to Denmark. Yeah. Yeah. Yeah, that's sure. Right. Okay. That's good. But you don't think it will make big problems? No. No? Okay. No. Do you think you have time going out with me this evening to eat? Maybe. Yeah. Nå, Søren. Hvad synes du om hende, du mødte her? Ja, hun var bare sød, eller? Helt sikkert. Kom lidt bag på mig. Er det noget? Ja. Kunne du mærke det? Det ramte hårdt. Ja. Og så havde hun da en datter. Det, jeg havde da sagt, at hvis de havde børn, det ville jeg ikke. Men ja, man kan jo ændre sin opfattelse. Ja. Er det den her olie, jeg skal trykke på? Det? Nej. Du skal holde. Det glemte. Nå, det er den der. Du skal den, og du skal holde den nede, til den blitzer. Til den blitzer, ja. Jeg prøver lige et par sekunder, eller? Dag, velkommen til. Dag, tak. Dag, velkommen til. Tak skal du have. Nu har vi været ude i vinden, og så er det. Ja. Ser han godt ud nu? Ja. Det kan ikke blive bedre. Ja. Come on. Come on. Jeg er ikke film i dag. Jeg har lige skiftet batterier. Jeg har ekstra batterier med, hvis jeg skal sætte ikke løbe tørre igen. Det var, som jeg fortalte. Som jeg fortalte Tove i går, da vi var på besøg i Folketinget, så skulle jeg lige tage et billede af mig selv på talerstolen, og så blev den selvfølgelig tør for batterier, og jeg har ikke nogen reserver med. Ved det duer ikke, nej. Hvor helvede mig, jeg suger det. Ej, man må ikke bande det. Det gør ikke noget her. Man må ikke bande for sin roller. And now I ask you, Ole Ved Nielsen, do you take Samantha Pudraksa to be your lawful wedded wife? Yes, I do. Likewise. I ask you, Samantha Pudraksa, do you take Ole Ved Nielsen to be your lawful wedded husband? Yes, I do. Okay. You have now confirmed your desire to marry each other, and I pronounce you husband and wife now. I give you my best wish for both of you, and my best congratulations. And if you brought rings and so on, let's sign for that now. The rings. The rings. The ring? You're back. You're back? Yeah. Oh, yeah, this is good. Thank you. Yeah, this is good. Yeah, this is good. Okay. Jeg skulle tage ringen, sætte med hendes fingre over, ikke? Tror jeg, det skal være Sylvie. Han er der. Jo, tak. Søren kan ikke lade være med at tænke på den thai kvinde nummer 2, han blev præsenteret for ude på singlebyrået. Men selvom de udvekslede telefonnumre, har hun endnu ikke ringet til ham. Så derfor har han besluttet at ringe til hende for at arrangere et stævnemøde. If you come to Royal Banya Hotel this evening, then we can get something to eat. What do you mean about that? What do we mean about that? Then I pay your taxi. You are busy. Yeah, okay. You call back to B or? Yeah, okay. Yeah, bye. Hun har vi skulle mødes ude ved B klokken 1 eller sådan et eller andet.
Men det kan jeg altså ikke nå. Så ej, det synes jeg ikke, at jeg skulle snakke med Mie i stedet for. Lige høre, hvad fanden det går på. Hun havde travlt. Jeg vidste ikke lige. Hun sagde, I'm busy. Altså, det, jeg ved ikke lige, hvad hun går og laver. Da du var kommet herover til Bangkok, ja, og skulle have din kone med hjem, så viste det sig, at det var ikke så let, som man lige umiddelbart kan forestille sig. Nej, det er jo ikke så lige til, fordi at, der skulle et pas til. Og der opstod så det problem, at hun havde haft en arbejdsgiver, der ikke kunne betale hendes løn, hvor hun var arkitekt. Og da hun i 3 måneder havde arbejdet uden at få løn, så holdt hun op med at arbejde. Men hun havde faktisk 6 måneders opsigelse. Og så svarede han igen ved at stævne hende. Og når der ligger en retssag, så skulle der for, at vi kunne få passet, betales et depositum, som politiet fastsat. Og det vil sige, at det krævede dig adskillige 1.000 kroner at købe din kone fri? Det var mange 1.000 kroner, for det var 2 dage, og det var, hvad jeg kunne hæve. Og jeg tror, at vi nåede at nulstille 2 eller 3 gange på begge kortene. Så det var ikke uden omkostninger, men det var givet godt ud. Det var det. Ja, du skal lige holde den et par sekunder. Hey, så smil over. Sådan. Den er med at gifte Ulle. Det er bare dejligt. Det er dejligt, ja. Det er jo ikke brug på kæmpe, du. Ja, det er en mand, så det er nok. Det var en, det er kommunens gave, ved du. Jeg tror, at hovedet holder her. Inden i mig, der var lige fra jeg mødte hende første gang, var der noget, der sagde i mig. Du kunne mærke kemien og gensidigheden. Så ja, jeg tror på det. Hvis jeg ikke gjorde det, hvis jeg ikke ellers den troede på det, så ville jeg aldrig gøre det her. Og det tror jeg heller ikke, at Tuk ville. Det er en little kiss. Jeg siger, it's quite normal in Denmark. Yeah. It's not. Nej, det er. Min skat. Tuk, Olle. Olle, Tuk. Always, forever. Forever, my dear. Yeah. Det er et lille. Det er et lille ritual, vi har haft her fra Bangkok. Er det? Hvad? I siger Tuk, Olle, og Olle, Tuk. Er det? I siger always. Forever. Forever, my darling. Hvad er det? Hvad? Hey. Godt nok. Ja. Skal du have mere? Nej, det er fandme. Hvor fanden, det var fast. Vi skal lige en tur, som sagt. Vi skal lige en tur ned rundt om havnen, og så lige have et par bedre der. Birgit, du har hendes kamera, ikke? Det er godt. Så, vi skal nok. Jeg tror jeg lige. Altså, det ved. Ikke når hun siger, men så vil vi lige op til stationen også, så vil jeg godt lige have et billede med et tog i baggrunden. Hvorfor? Fordi vi er gamle togmænd, og min far har kørt på vandet i mange år, inden dengang han levede. Så det. Okay. Desværre for Søren gik det helt i vasken med det stævnemøde, han havde håbet på. Og så er der jo kun et at gøre. Det er at tage tilbage til singlebureauet og prøve lykken endnu en gang. Nu må vi jo se, hvor hun er. Kom nu, Anne. She came here to meet you today. Who? Nuan? Yes, Nuan. Yeah, okay. Uh-huh. Ah. I didn't know. The Vedic Cup. So at the time, yeah. You can speak Thai? Yeah, a little. I tried to learn. You look really nice. Yeah. Welcome. I'm very pleased that you come here today. How are you? I'm fine. And you? Oh, very good. No problem. The first time I was looking at you over the internet, I said, oh, that girl. Oh, really? How many times you have? Many times. How many ladies? Oh, really? I think many hours. No. So, and I can't tell you why, but it was the first girl I was looking at. And I have been speaking to other Thai girls yesterday, but oh, I was just waiting for you, you see.
Yeah, thank you. Yeah. Why you like to marry with Thai lady? Why I want to marry a Thai lady? Yeah. I have been reading very much about Asia. Oh. You see. And I like it very much because most people down here, it's cha-cha-cha, you see. But in Denmark, leo, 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 leo. Leo, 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 leo. Yeah, you know. Is Thai language leo, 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 leo? Sometimes, but not every time. They also relax a little from time to time. You're not always busy. You also know how to relax, you see. Somebody not busy, but I'm very busy. Because you are business. You're very, very busy. Oms mor, Anders' svigermor, nåede aldrig frem her til Hua Hin. Hun kunne ikke komme frem, fordi det regnede meget i går aftes. Så derfor har Anders Om lejet en firehjulstrækker og vil nu køre op til landsbyen, hvor moren bor. Moren har også fået bygget et hus deroppe for de penge, som Anders måtte betale i medgift for at få Om med til Danmark. Et beløb svarende til 15.000 kroner. Og det er første gang, Anders og Om skal se huset. Kan man virkelig få et hus for 15.000 kroner? Ja, det kan man. Det siger de. Altså, sidste melding, da vi sendte de sidste penge, det var jo, at der kun manglede vinduer. Selve vinduerne var der, men der manglede glas, var det ikke sådan? Jo. Ja. Så vi er spændt på at se, hvad det er, når vi nu kommer ud til Aarhus Mor. Vi har forladt asfaltvejen, og i dag er der heldigvis tørt her, hvor vi kører her. For ellers ville problemerne have startet allerede her. Om driller nej, og siger, at han ikke kan huske vejen. Det er så det nye hus, vi kan se der. Jeg synes, det ligger et andet sted end der, hvor de talte om, det skulle ligge. Min svigermor sidder deroppe. Ja, hej. Og der er kommet elektricitet ind. Ja. Der er lys. Ja. Det er ikke tændt. Ja. Nej, ikke nu, skat. Ikke nu. Det er bare lavet til, når det kommer. Ja. Sidste år, da vi var her, var der ikke el herude, så det er helt nede i byen. Så det er ikke sikkert, de har lavet alle stikkene ind til husene endnu. Men vi kan jo se, at installationerne er her. Det kan også være, at der mangler penge til det. Men der er jo både kommet toilet, rigtig toilet og et stort toilet. Efter forholdene herude, så er det vel nok det, der ligner et luksushus. Vi kan jo se sengene derinde, som de ligger på. Der er kommet op, men ligger ikke på gulvet her. Der er briksene, det er kombineret borde og senge. Det er glædeligt at se, at hun også får noget, som er rigtigt. Vi kan se, at vinduerne er jo ikke kommet i endnu. Men de skal som nok komme hen ad vejen. But you have 4 days holiday. Yes. If we for example go together to Chiang Mai or where you are going. For the Listen. Yes. Then I borrow a house or a hotel room for 3 or 4 days, and then I say hello to your mother. What do you mean about that? How can I explain my mom? It's not very difficult. Why you have English man come with you? How can? Because you speak how English. How can you explain my mom? Who are you? If my mom asks you, who are you? I think she will look at me, and when she look at me, she know I'm a bright guy. You see. Everything, but okay. I give you my number. Det var bare lige det, jeg havde drømt om 20 år. Hvorfor det? Jamen, hun er bare pæn. No doubt about that. Ingen tvivl om det. Hvad du godt kan lide ved hende? Jamen det går dybt ind i hjertet med det samme. Hun er bare lige. Hun er den rigtige. Ingen tvivl om det. Skål, lille mor.
Skål, fætter. Skål, master. Skål, Christian. Skål, my dear. Se nu lidt glad ud, mor. Se nu lidt glad ud. Ja, hendes tænder er ikke, hvad de har været, ved det. Jeg har overvejet at holde en taler, ja. Og det kommer som en overraskelse for både for min brud og for det øvrige selskab, det er der ingen, der ved. Så det skal være en overraskelse. Nu kører vi lige silden og et par en ret mere hen, og så skal jeg gøre mit bedste. Så, nogle af gæsterne, de tror nemlig ikke, at jeg kunne finde for det. Og så også for min mor, for hun ikke skulle blive for nervøs inden, fordi hun har ikke rigtig tiltro til, at jeg kan ud, at hun er bange. Så det skal komme som en overraskelse. Ja, jeg er jo ikke sådan taler i den forstand, men jeg vil da gerne lige sige et par ord om den her specielle dag i dag. Say a few words about this day, this special day in our lives. I would say it to you two, because I'm so happy to have you here in Denmark. From the first time I met you in Bangkok, there was no longer doubt that you was the woman in my life. And I say thank you. Thank you for marrying me. A great offer to do. You will always be mine. Always be mine, my darling. Thank you very much. Du vil altid være. Everything. Du vil altid være hos mig, og vi vil altid være sammen. Yes. And I love you very much. Yes. Jeg elsker dig så højt. Okay. Og jeg elsker dig så højt. My darling, I wish the best for our future. For you and me, Tugole, forever. Tak skal I have. Det er sgu første gang, jeg har hørt dig tage øjne taler. Ja. Jeg blev glad, fordi jeg kunne se, at hun kunne lide det. Og hun gav mit hånd et klem og tog om mig. Og det er en reaktion på, at hun kunne lide det, og at vores kærlighed består af det. Jeg er sikker på, at det her, det er dagen til starten på et nyt lykkeligt liv, det her. Efter 40 år som ungkaldet næsten. Nu har Anders og Omme været ude at hente Omms mor ude i landsbyen. Og nu er de alle sammen vendt tilbage her til Hua Hin. Så nu skal Omms mor for første gang se sit barnebarn. Hvis nogen havde spurgt mig, havde jeg ikke forventet, at jeg skulle have sådan et liv. Fordi jeg har fået en kone, som jeg elsker, og som jeg ved, elsker mig. Og jeg har fået lov at få så mange oplevelser, så... Jamen, jeg bliver rørt, når jeg taler om det, fordi at... På et tidspunkt, hvor man stod og følte livet i et par år, havde jeg gået i stå, og så få lov at virkelig mærke kærlighed, varme, for barn, for ny familie, for alt, hvad man kan ønske sig. Det er svært at give udtryk for. Jeg har dyb taknemmelighed for det, vi har fået lov at få. Og det udtrykker jeg også dagligt til over mig. Nu skal I så prøve at finde hinanden de næste par dage. Hvordan tror du, det kommer til at gå? Jeg tror faktisk, det kommer til at gå godt, fordi vi skal ud i et tempel i morgen her i Bangkok og bede til Buddha. Og det tror jeg, det er et godt tegn. Så du håber på, at det virkelig bliver til noget med hende? Ja, bestemt. Hvad med tror hende? Jeg også, det gør. Hvad med hende i går? Hende var du jo også begejstret for. Ja, men vi havde en aftale i dag, og da jeg så ringede til hende, så siger hun til mig, at hun havde travlt og kommet med mange undskyldninger. Og min opfattelse af hende var nok, at hun var mere interesseret i penge, end hun var interesseret i kærlighed. Og sådan er det ikke med nuancen, som du lige kan forstå? Overhovedet ikke. Slet ikke. Som jeg sagde til nuancen på thai, så siger jeg Mai Mistang, Jai Di. Det betyder, at jeg har ingen penge, men jeg har et stort hjerte. Og selvfølgelig har hun humor, for selvfølgelig ved hun godt, at jeg har lidt penge. Men hun er også godt klar over, at jeg ikke er millionær. Men det var ikke det, der var vigtigt for hende. Vil du nu tage hende med til Danmark, eller prøve at tage hende med til Danmark? Ja, det vil jeg prøve. Så I kan blive gift der og leve der sammen?
Ja, hvis det er det, hun gerne vil. Men nu skal hun blive i Thailand. Jamen, så sætter jeg det, jeg har i Danmark, så flytter jeg til Thailand. Det er der ingen tvivl om.